Hej alle sammen, og velkommen tilbage til PvP'en på MCSG. Og ja, jeg er alene i dag, men ja, jeg går i som normalt. Ej, dårligt. Nå. Au. Ej, fuck. Han må være det her. Au. Wow, jeg kunne ikke løbe. Åh, der er så meget skudt. Og jeg snakker ikke så meget, men ja, det må jeg også lige skrive i kommentaren. Om jeg skal snakke mere, eller om det er fint nok, som jeg snakker nu. Au, au, au. De er syge med de buer der, mand. Er du okay? Okay, West. Sådan der. Der sker meget i chatten lige nu. Der var ikke nogen. Det lød bare sådan. Men ja, altså jeg ved godt, jeg ikke er altså jeg synes selv, jeg er fin nok til PvP, men det her YouTube, det er jeg sgu ikke den bedste til. Hvor fanden blev han af? Han er her. Han lægger, mand. Lol, der er 2. Jeg dør. Fuck det der. Lad os bare nakke ham igen, hvis vi kan. Au. Nice shot, nice shot. Sådan der, og så får vi ham her. Ja, hvad tror du selv, man? Hvad tror du selv, man? Jeg timer ikke, når jeg optager. Eller, jeg timer normalt ikke, men slet ikke, hvis jeg optager. Kom med dem, jeg kender. Jeg fløjter rigtig tit, når jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal sige. Der var sgu da en pil, der lige ved ramme mig, var der ikke? Og der var han, mand. Han er så dum, mand. Hvad laver han? Hvad hedder han? Han hedder Knube et eller andet. Hvad laver han? Eller, hvad laver han? Det er PvP, men det var sgu ikke lige. Hvorfor mistede... jeg faldt jo i det der. Det sker ikke, den så kommer der 2. Failure. Læk. Jeg kan ikke, når det lægger så meget, mand. Det er da helt sygt. Ramte jeg? Nej. Nu under vi ham her. Eller hvad? Det går så dårligt nu, mand. Jeg tror det bliver sidste runde, så må vi lukke af. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om jeg gider mere. Eller, jeg vil gerne, rigtig gerne, men jeg optager over Bandicam, så jeg har ikke det fulde version endnu. Jeg har ikke nogen penge på kortet, så for helvede, han er god, ham der.
Nej, hej, han fik mig. Det var bøv. Nå, ej, lad os tage en sidste omgang, så bliver det sgu nok det for den gang. Jeg ramte sgu. Ej. Jeg nåede lige at få et GG. Nå, vi ses YouTube. Husk at sub og like, hvis I kunne lide videoen. Og hvis der skal komme mere. Hej hej.